Hej og velkommen tilbage til episode 2. Vi er i gang med at lave vores hus, eller vi vil til at lave vores hus, og ja, i sidste afsnit så jo, at det slutter af med, at der er vores forår, som laver ovenpå her. Vi er rimelig trætte af dem, og vi har Nikolaj. Mikkel var træt af dem. Ja, jeg var træt af dem. Men sådan kan det gå. Nogle gange gider man bare ikke de får der, de er brede for meget. Vi har også stadig vores farm herovre. Jeg vil tro, at den her episode her går ud på, at vi vil, hvad er det, vi gerne vil, Nico? Det må du lige forklare. Så kan de sætte timer til. Vi vil lave et flot hus. Der er i hvert fald et hus, der er pænere i stedet for vores olion. Ja, så det er, hvad programmet kommer til at forbedre. Tak for det. Ja. Yes. Jamen lad os køre. Hvad hedder det? Vi har stadigvæk noget høste her. Yes. Jeg prøver lige. Nu skal vi altså lige at lave. Ej, for sent. Ja, det gør vi lige. Der var 3 her. Hvad laver vi? Hvad? Hvad laver vi? Jeg så bare lige. Hvad hedder det? Har vi nu inde i vores. Har vi overhovedet nogle kiste henne? Nej. Ej, hvor grimt. Så jeg gider. Nå, yes. Jeg har ikke nogen ting på mig lige nu. Og jeg har fået nyt skin. Nu er jeg ikke Spider-Man mere. Nu er jeg simpelthen blevet Søren Goku. Søren Goku. Nå, vi skal op på vores fortsæt bolle lidt. Ja, nå ja, det vil vi også. Ja, det vil jeg. Vi har planlagt rigtig flot for. Vi tager den brune her, og så den hvide her, Nico. Det er misforst. Ja. Fuck! Et stort hoved. Nej, skulle du sgu ikke dræbe den? Ej, stakkels for. Kom her, kom og få noget mad. Kom og få noget mad. Kom og få noget mad. Nej, den går til sin mor. Fuck, et stort hoved. Ja. Vil du have noget mad? Og alle de andre får. Alle de andre får bare sådan lidt. Giv mig mad. Mikkel, kig lige på min mand. Kig lige på mig. Kig på mig. Kig på mig. Hvad for et skin har jeg? Du har jo sådan en robotskin. Nå, jeg havde ellers valgt. Hvad har du valgt? Jeg har Hitler på min. Så vil jeg lige slå det sort for. No. En pony. Vil du have en høj pony? Han bliver glad. Ej, hvad er det for noget, den har på sig? Den har... Det ligner, der er en der er skidt på den. Den er lort. Tør den af. Hvor lige gør det? Det er fucking ej, du skal ikke slå den ihjel. Du skal ikke slå den ihjel. Mikkel, der er spæ. Spæ? Hvad er der? Der er spæ herinde. Den krop. Med vand. Nå, ja, GG. Så vi bare gå på eventyr. Nej, vi begynder på vores hus her. Det var det, vi sagde, vi ville. Så vi tager næste afsnit, hvor vi går på eventyr. Au. Det var ikke med det var... Hvad var det, du gjorde? Au. Jeg gør ikke noget der. Au. Hvad er det, der skader dig? Mad. Au. Okay, Nico, vi bygger herovre. Nej, hvor bygger vi? Hvis der var der træer, så vi kan... Ja. Bare roligt, jeg har en masse frø. Ja. Mad. Har du mad? Nej, men gerne nogle frø. Det er ikke brug for. Men skal vi ikke bygge tæt på vores forv? Jo, men vi skal have nogle træer. Der er kun træer herovre, der er ikke... Jamen det er ikke det, vi skal nu jo. Nu skal vi jo... Okay, så starter jeg ud. Du starter med at fælde træer, jeg starter med at jævne jorden. Okay. Så kommer kun til at tage chicken. Det bliver sådan et rimelig kedeligt afsnit. Ja. Så gør vi det. Okay, det bliver mørkt, Nico. Ja. Skal
vi går og sover. Hørte du det samme, som jeg hørte? Nej, men vi sover ikke, når der. Nu sover vi ikke mere. Okay. Hvad skete der? Det skadede mig. Du er hjernedødt. Jeg tror, det var en creeper. Der er lige sådan en behind me. Den har ikke nakket vores forvel. Nej, men den har satme skadet mig meget. Hvordan er det, man laver sådan en bench, workbench? 4. 4 birktræ. Nej, ja, altså 4, ja. Lad det med kalde planker. Jamen, du skal jo lave den, sætte den herovre, ja. Så må jeg lige slå den igen. Ja. Jeg har 11 stykker træ. Godt. Det er godt lov. Fuck, hvor er det kedeligt. Ja. Ej, nu er det ved at blive rigtig mørkt. Der er ikke nogen monster over mig nu. Det er kedeligt. Yeah. Vi skal bare have et motherfucking stort house. Okay, så kommer jeg til at tage motherfucking lang tid, når vi skal hugge så meget sten. Eller hugge så meget træ. Ja, men der skal bare hugge. Nej, men det, vi bygger et hus af træ. Ej, nu må det grave, det vil stoppe! Tak, creeper. Nej, vi bygger det jo ikke af træ, vi bygger det af sten. Nå, men. Vi kan ikke bygge det af træ igen. Igen? Nej, vi har slet ikke bygget det af træ. Men det er det jo. Ej. Men du må gerne komme på workbenchen, så jeg tager... så jeg lige kan fælde det. Eller lave en pickaxe. Ej, nu stopper det. Sådan der. Der er en creeper derovre. Jeg reddede dig. Jeg reddede dig. Og så gider man bare ikke mere. GG, og jeg startede selvfølgelig op i mit gamle hus. Yes, især det i mit gamle hus. Rigtig flot hus, jeg har her. Ja. Jeg vil starte helt tilbage. Ja. Nu får de lov til at lige se lidt mere. Jeg har jo lige min pony her, men den... Lad det bare være. Du har også startet helt tilbage, er du ikke? Jo. Ja, det er fordi vi ikke har sovet i vores gamle seng, hvor GG. Fuck. Har du set, jeg har lavet herværk på Alexander? Hvad har du gjort lavet? Kom udenfor. Hvad? Hvor er du henne? Hvor er du henne lige nu? Ja, jeg skal jo tilbage. De skal jo ikke være der jo. Det er jo ikke det afsnit, vi går ud på. Du har slet ikke set den flyvende pik, jeg har lavet. Nej, der er ikke set. Nå. Nikolaj, vi skal slutte afsnittet nu. Nå. Jamen, jeg kan lige se videre i næste afsnit, hvor vi render rundt det der med dejlige fuldmørke her. Kan jeg have det? Ses. Sådan af.